det var. Nå. Har alle sammen fået en isterning? Mustafa. Nej, Mustafa, gør det godt med dig. Du blev stor, hva'? Øjebæk, vil du have en isterning? Isterning. Isterning. Kold isterning, ja. Meget kold. Nå. Skal vi kage mere? Skal vi synge først? Jeg synes, at det er kagen af børn til børnehaven. Det skal vi. Er det rigtigt? Ja, isterning. Kagen og Janne og toget. Nå, Janne, hvad for en sang vil du gerne have, vi skal synge for dig, Janne? Guitar. Er det rigtigt? Jeg tror. Nej, en mere. Hvem vil ikke få sugerør? Har I hørt, at Janne hun vil gerne have, at de synger den der sang om sangen, og så vil hun gerne have guitar, tromme og fløjte og hurra. Ja, godt. Er I klar? Så skal vi lige være klar, ja. Så skal alle synge med. Janne har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Janne har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle spille vil. Og hør nu her, hvordan vi spille vil. Janne har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Janne har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle tromme vil. Og hør nu her, hvordan vi tromme vil. Trom, dom, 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 dom. Fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Janne har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle fløjte vil. Og hør nu her, hvordan vi fløjte vil. Janne har fødselsdag, og det har hun jo, og det er i dag. Janne har fødselsdag, og det har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle råbe vil. Og hør nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra. Mustafa, giv du løft herhen bag ved Janne. Tager du hende op, Janne? Ja, så kan du stå op på stolen, Janne. Op på stolen, Janne. Så skal vi råbe et hurra for jer. Dengang er Janne... Nej, Ahmed. Dengang Janne var en lille pige. 1 år. Så blev Janne 2 år. Og sidste år blev hun 3 år. Og i dag, eller på søndag, bliver hun 4 år. Og Janne skal nok blive først. Er det bedre hver derovre, ja? Ja. Se, der kommer Mira lige skal se rigtig lækker ud. Kagen, hvad er den lagt sammen med, var? Æg, ja, med æg, ja. Det var en god idé. Den bliver lige skåret ned i midten, hva'? Midten, ja, det lige ned i midten. Hva? Så. Det ser lækker ud. Øjeblik skal have bil. Hvad? Øjeblik have bil. Bil? Jeg elsker bil. Nå, ja, det er rigtigt. Ja. Jeg vil godt have cola. Ja, du får 2 stykker. Det er fint nok. Nå, nej, nu ved jeg, hvad du mener. Ja. Det er banan. Ja. Er det banan i? Ja. Nå, ja, det er ret. Du har jo mågetallerken. Jeg har lige glemt det med mågen. Så flot den er, Janne. Værsgo, Janne.
Jo, jeg tror alle sammen får, ikke også? Med ramme. Jeg vil tage cola. Og jeg tror lige Mustafa-tur, ikke også? Tror jeg ikke lige det? Tag den anden, ikke også? Så skal vi have det. Lidt flødeskum også. Ja, jeg glæder mig sådan til at smage det.